Har I noget med til mig? Nej. Jeg ved godt, hvorfor du ikke kan tage min skud. Du har ikke nok lækkerhed. Fuck dit store hækkedyr, mand! Hey, drenge! Må jeg ikke være med? Stod din næse i vejen, Zlatan, hva'? Kraftede mig godt, det der. Hey, prøv at se det drenge derovre. Det er værre sjovere, som de kan kage. Hvad så? Har din mor sagt, at du skulle smide sutflaske her, hva'? Det er til velgørenhed. Jamen, den er sgu da ikke lækker nok til velgørenhedsfirma. Fuck! Stop! Hvad laver du, mand? Vil du noget? Det stoffer. Hold stille, mand! Gå nu! Du er ikke lækker nok! Ja, med dig! Kom ind med dig! Ind i vandet! Og du går bare ikke! Skål! Altid! Hvis det går så må du ikke være over at hjemmebagt det. Hold nu kæft, Adolfo! Hvad så du på mig? Hvad gå? Okay, Josef? Ja, det er fint nok, mand. Det er godt, det her, mand! Pas på! Hej, chef! Hej. Goddag. Goddag. Ja, vi har en med hashmisbrugere derude, jo. Vi sidder ude i det der lille venterum, der er helt mørkt. Så i manden, der tog hash? Nej, så han bare gå med pinata, så kom nu. Amatører, så er det jo ikke hashmisbrugere. Hvor er hashen? Den er her. Hvad fanden er det her? Det er hash, som du kan se. Det her det er kraftedeme ikke hash. Det er fucking mel. Få nu fingeren ud af røven. De kan sagsøge os for alle vores penge for det her. Det er jo kommet til at smage på det. Fuck nej. Det er løv. Jo. Fy for sat. Fuck, der var meget mel, mand. Jeg kan se ham manden i fanget. Nu. Okay, han er jo. Kom. Hvad er han? Hvor er han? Ud! Ud med dig!